Jeg synes, der er masser, den her regering har gjort, som jeg ville have lavet anderledes. Jeg synes ikke, det var kønt med det der trepartsforhandlinger. Jeg synes ikke, det var kønt med betalingsringen. Jeg synes, det er mega ærgerligt, at genoptjeningsretten til dagpenge, det ikke kan blive ændret. Jeg synes, det er ærgerligt, at vi ikke fik en millionærskat. Jeg synes, der er tusind ting, jeg ville ønske at lave anderledes. Men det, man jo er nødt til at forholde sig til, det er hovedsporet. Har den her regering så fat i noget rigtigt? Der mener jeg, at den har fat i noget rigtigt. Det rigtigt. Men du mener også tydeligvis, at der skal mere fokus på den arbejdende middelklasse. Altså, svigter SF ikke det at være en folkesocialistisk bevægelse, hvis man på den måde udvælger en bestemt gruppe at fokusere på? Jamen, det her, det handler ikke om, at der er nogle mennesker, der er mere værd end andre. Jeg prøver at beskrive mit indlæg. Jeg selv har haft en opvækst i bunden af det her samfund, hvor jeg har oplevet, at der er nogle fællesskaber, der fungerer. På nogle af de officielle, sygehuset, folkeskolen, også nogle af de ude i civilsamfundet, en boligforening eller en fodboldklub. Min analyse er, de danskere, der har det sværest, de får en kæmpe hjælpende hånd ved, at det frivillige Danmark fungerer, og ved, at velfærdsstaten fungerer. Men de to ting fungerer kun, hvis den brede, arbejdende middelklasse bakker op omkring dem. Og det, som der er sket efter 10 år med Venstre og Konservative, det er, en ganske almindelig kassedame og en ganske almindelig jord- og betonarbejder, de har god grund til at stille det spørgsmål. Fungerer det her samfund også for mig? Ja.